Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inde for Prison Haha, <laughs> ja, vi er kommet i B i sidste episode fra Og øh, ja, jeg, øh, jeg, må desværre meddele at jeg har ventet et par dage med at se om der kommer nogle matkemmes celler ledige Men øh, der er altså ikke rigtig kommet nogen matkemmes celler ledige I hvert fald ikke hvad der står her på tavlen øh, og jeg har sådan været inde og kigge klokken lidt over 12 hver det er sådan to dage i træk nu og der kommer altså ikke rigtig nogen der bliver ved med at være udsolgt og ja det er sådan det er ret svært at få en kæmpe selv åbenbart. Øh, men mindre at de her skilte ikke virker det ved jeg så ikke øh, måske skulle man prøve at gå ned og kigge vi har en masse ting på os jeg ved ikke om jeg tør at løbe hele vejen derned men vi har 2800 så øh, lad os prøve at løbe derned øhm, en ting, som jeg lige hurtigt vil sige, det er, jeg tror faktisk det er den her vej. En ting, som jeg lige hurtigt vil sige, det er, at øh, jeg er kommet ind i værsgangers, øh, i versingers øh, bande og, øhm, og ja, det er det er den der hedder Elgejægerne. Og, øh, og ja, vi er alle sammen på jagt efter elgen. <laughs> Ej, men øh, eller jo, det er vi vel på en eller anden måde. Men ja, vi er øh, Ja, jeg er med i den her bande her, og, øh, og så, øh, så kan mig og Værsinger ikke nakke hinanden. Blandt andet, jeg kan heller ikke nakke nogen af dem, som der er nogle af dem, som der er med i banden, og dem, som vi er med og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, men jeg tror, det er sådan, det fungerer. Øhm, og, øh, og, ja, det er rigtig fedt. Men nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde en, mat, en, en mat celle, der skal stå... Der skal stå, de ledige ud til venstre og til højre. Eller enten til venstre eller højre. Jeg tror ikke, der er nogen led i den her række. Nej, det, er ikke, det ser ikke sådan ud. Øhm, en ting, jeg også lige vil sige, det er, at jeg, jeg, købte noget mad. Som I kan se, så har jeg masser af tjekkendt. Og det er fordi, at jeg havde skaffet 1000 dollars inde på serveren. Øh, lige da jeg kom i B. Og øh, da jeg så skulle købe lidt mad. Wow, da jeg så skulle købe lidt mad, så kom jeg til at købe sådan, så at jeg holdt øh, shift ned. Og oh, det gjorde så, at jeg købte for alle de penge, jeg havde. Så jeg har rigtig, rigtig meget tilkendegivet lige nu. Og, øh, og, ja, det er jo på en måde dejligt, men alligevel så kommer jeg jo til at bruge alle mine penge, ikke? Så, så det er måske ikke så godt. Um, men ja, for lige at vende tilbage til det her med banden her, så kan I se, hvis jeg skriver hej, så, øh, så, står der helt ud til venstre, nede i venstre hjørne, at jeg er med i elgejægerne. Og hvis der er nogen, der skriver, øh, med, øh, eller hvis der er nogen, der skriver for min bande, så vil de også have det der grønne noget foran deres navn Så, så det, er sådan, øh, det er ret smart at kende at det er nogen fra min bande der er med i den øh, Men hvad jeg kan se så er der altså ikke nogen eller led i Så jeg, jeg skal måske bare stole på hvad der står på de skilte deroppe Og så tror jeg at vi skal finde en normal celle Så øh, jeg løber lige over til et sted hvor der er en normal celle og så, øh, så kan vi vel altid jeg tænker at vi altid kan øh, mm. kan sælge vores celle eller et eller andet og så køre en madkæmmes celle i stedet for, det er måske en mulighed, øh uh, oj mm. er det her også madkæmmes celler, en dag tilbage haha -ha. uh, jeg ved det ikke helt celler? er det ledige celler? Øj, hvad er det? Suspenderet, personen er desværre død, sælges snart Oj Er han ond? Nej det er han nok ikke Åh jo, jo han er Wow Wow Okay Så Okay Vel, Vi har stadig de her 2800 Så vi kan godt lige købe øh, lidt 2-3 Det kan vi godt lige købe Og så, hvordan køber man skovle? Det kan man måske, eller ikke skovle, men økser øh, hvor kører man økser? Um, det skal man måske selv lave Det er ikke så godt Vi skal have noget mad Så Vi køber lidt her Øh uh, det går meget hurtigere end i Når man skal køre meloner Sådan der Vi har 20 af dem Okay Så håber vi på at ikke at dø Og uh, Vi skal uh, Vi skal bare finde en normal celle Og hvad koster en normal celle? Vi spørger lige Hvad koster en celle? i B. Det må vel være der et eller andet sted. Så. Så. Er der nogen, der har svaret? Øh, 400. Tak. Jeg tror, det er 400. Så øh, vi skal finde en celle. Og den finder vi vel bare ved at løbe rundt dernede. Der var et skilt herover, kan jeg huske. Hvor der står, hvad der er ledigt. Og der er masser af celler ledige. Kan man højreklikke på nogle af dem? Nej, ikke rigtigt. Øh, så må vi vel bare Løbe. Haha. Okay. du er til højre her. Okay, der er en, der løber efter os. Okay. Okay. Flere mat kemiceller. Er det flere mat kemiceller? Her er der mat kemiceller. Okay. Okay. Jeg tror ikke, der er nogen ledige mat kemiceller. Wow. Okay. Oh! Er det en madkæmicelle Nej det er bare en selv. Nej What? Go med dig Tak Jeg tror bare det her er en selv. Men det er også fint nok øhm, Vi skal ikke have en madkæmicelle Fordi dem var der ikke nogen ledige af Men nu har vi købt den her Og den er også tæt på alting Så det er jo dejligt Og øh, så skal vi lige se Hvad har vi her Vi har ikke særlig mange ting Øhm Øhm, okay Så Må jeg få lov til at smadre den, eller hvad? Tak Og Tak Så vi stiller dem her Øhm, uh, hvis vi gerne vil Vi vil gerne have sådan, så vi kan skjule det igen Det kan jeg også se, hvordan har folk gjort det? De har bare gjort sådan der Det ser ikke rigtig optimalt ud Hvordan har folk gjort det? De har sat furnace der, okay så man stiller altså en ting her. Okay, det burde vi bare gøre igen. Øhm, og så kommer der... Så kommer der vel bare en kiste her og en kiste der. Og hvad er det her? Det må være slaps. Virker det så, hvis man stiller sådan en her ovenpå der? Kan man så åbne den? Fordi... Goddammit. Hvis det bare er slaps, så kan man vel godt åbne dem. Hvis det er dobbelt slaps, så kan man nok ikke. Okay, det er dobbelt slaps. Så det kan man ikke. Så vi stiller dem, ikke heroppe, men vi stiller dem lige oven over døren. Sådan der. Og så kan vi lige lægge nogle ting ind. Slam. Og så... Så skal vi ud og... Vi skal have noget træ faktisk. Og så skal vi også have noget jern. Så vi skal ud. Vi skal også have noget sten, så vi kan lave en furnace. Okay, jeg tror lige jeg får nogle ressourcer, og så vender vi tilbage hertil, og så skal det hele nok gå rigtig godt. <laughs> Ja, vi ses lige om lidt Så alle sammen øh, Jeg har lige været over og mine Og der er Jule Han er også kommet herhen og spille øh, Jeg tror at han laver en serie det her skrevet, Eller det han spurgte om på Twitter og sådan noget øh, Men jeg ved ikke om han laver en serie det Det kan godt være Men jeg skal lige have solgt noget lapis Og bagefter så har vi en lille overraskelse Er det her man sælger det? Det er det Okay det var det hele øh, Jeg vil også gerne lige have købt noget kul Det er ikke der Det er her her Hold kæft det er dyrt Sådan er det jeg ved ikke hvor man ellers skulle få kul øh, Men nu har jeg lidt kul Og jeg vil egentlig også gerne lige have en mine Eller ikke en mine, wow En øh, pickaxe mere Og så tror jeg at vi er klar til at gå over her Fordi at Der er en her der hedder David Though DK øh, som, øh, som har givet mig en masse starter ting Og han har hjulpet mig rigtig, rigtig meget her I starten han har givet mig dirt og seeds og alt muligt Og han har sagt at han gerne vil give mig en diamond palette så, Hen. Hvorhen? Hvor han? Hvad? Hvor han? Kom herover. Kom herover. <laughs> Kast Jeg tror godt han kan kaste den. Oj Jeg fik den. Okay. Er vi ready? Er den diamond? Åh, oh, den diamond på lidt. Hold da kæft. Det er jo vildt dyre her. Der er en endnu. Hvad? Hvad? Øhm um. Hvor kaster han den Tør han Øj Ja han kaster den Oh god vi har to Oh god Okay og han sender et hjerte Okay er vi ready Vi åbner en diamond på 3 2 1 let's go Øh oh. Øj 30.000! Det skulle sgu da meget! Det skulle sgu da vildt meget. Hvad kan man ellers få? Venstreklik. Oj, okay. Kan man få lov at se? Er det ikke bare venstreklik? Okay, vi må lige skrive, hvad vi fik. MSG. Øh, en. Øh, Hvad? Hvad skal jeg forkert? Nå, jeg skal selvfølgelig skrive det. sådan der. Okay, så kan vi ikke Højklik med en diamond på... Nå, no, vi åbner bare. Er I ready? 3, 2, 1, let's go! Øj, Jackpot kørte lige forbi. Ej. Hvad får vi? Vi får en emerald igen. Hold da kæft. Det skulle da godt. Vi må lige skrive det. MSG. David. gå? 2 emerald. 2 emerald. MSG. David. GG. Ja. Yeah. <laughs> det er 60k. Hold da kæft. Vi fik 60.000 af ham her. Og hvad er det en diamond den koster? Okay den koster 19.500 Det der er, faktisk, øh, der er faktisk lidt profit i det øhm, Og der er rigtig meget profit nu hvor det ikke er mig der har købt dem her Men vi skal i hvert fald give en stor tak til David DK, som har, øh, som har doneret dem her øh, Og han har også hjulpet mig godt i gang Så det er rigtig rigtig flink af ham Og øh, yeah. ja jeg vil, jeg vil gerne over øh, Hvad skal være han? Mine gaver til dig Og der kommer flere nu. Wow. Hvad? Hvad? Ah. Køber han flere? Oh god. No way. Hvad er det, det koster egentlig at rank op? Er det ikke sådan 2 millioner eller sådan noget? Wow, to mere? er ja, måske. Hvad? Han tog den ene. Ja, også. Oj, han gav den. M.S.K. David Holy shit Okay Are vi ready? To mere Vi har to poletter mere Okay Bum uh. Ej det bliver en iron tror jeg Ja det bliver en iron Nå det er alligevel 5.500 Det er ret meget faktisk for mig Fordi jeg havde 2.000 lige før Eller faktisk 1.000 Jeg havde købt noget kul og sådan Let's go den bliver den sidste. Regner jeg med. Og det bliver også en Iron, gør det ikke? Ja, det bliver også en Iron. Men det er stadig 10.000 mere. Og vi skriver det lige til der. David, det går. To Iron, desværre. Men det er stadig 10k. <laughs> så stopper han med at hoppe lige så snart jeg skriver det. Well, det er fint nok. Det er fint nok. Det var 70.000, han gav os. Holy shit. Det er fandme mange penge um, Så vi skal i hvert fald give en stor tak til David.dk Vi må lige skrive at vi hopper over til vores celle uh, Sådan så han er med på hvad der sker um, Vi smutter over Til min celle Åh, oh, vil du se min celles øhm, uh, jeg skriver bare vi smutter over til min celle Først Vi kan godt lige se hans celle bagefter uh, fordi jeg vil gerne lige vise, hvor jeg har fået en celle henne. Og øh, det er... Eller I ved det jo allerede, vi har købt den sammen. <laughs> sammen. Alle jer, der ser med. Og så mig. Vi har købt den sammen. Lad os lege det. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor det er henne. Det der det spawn. Det der det er nogle miner. Er det der med Chemist hjørnet? Nej. Hvor fanden er Matt Chemist hjørnet? Er det her? Nej, det er Versingers tingling. Du må godt få at bare ikke tage det brød. Øhm, du behøver ikke, men du bestemmer selv. Jeg gør ikke noget. Oj, Hej folk, de kan slå her. Vi må væk herfra. Hvor fanden er det der med et stjern Og i det her Vi må da lige sådan noget og spise. Uh, der kommer en gut her. Løber han efter os? Ja, så løber vi her og troller ham Vi skal den her vej Laver lidt parkour her Vi ser han løber der Øj, havde han det svært? Det tror jeg han har Vi må bare skynde os ind Jeg håber ikke at vores dør den lagger Fordi det gjorde den tidligere Og jeg kan faktisk ikke helt huske hvor Er det lige under broen? Judy's Gaming, yes Se, så lægger den Nej, det gjorde den ikke Åh, oh, phew Haha Du kommer igen Okay, hvad skriver han? MSG David Øh, uh, du kan høste hver gang jeg ja, er offline Og så kan du beholde hold da kæft Tusind tak mate Nå, det var da flink af ham øh, uh, vi fik noget kul her Det er noget vi har købt uh, og det smider vi ind Lad mig se, det er 8, 16 Så hvis vi lige smider 16 ind der, og så har vi 9 her Så vi venter lidt med den sidste Så smider vi to kul ind der Vi skal nemlig have mest ud af det, hov, kun en der Er det David? Ja, det er David. Kom ind. Banker banker på. <laughs> okay. Ham den anden, han må ikke komme ind. Så vi skal have lidt lys. Og det får vi ved, at vi laver en fakkel. Surprise, surprise. Um, så vi sætter en fakkel der. Og en fakkel der. Skal jeg indrette den selv godt? Ja, måske. David. Jeg tror selv, jeg er ikke klarer den. Så noget af det der, noget af det der. Vi har ikke en vandspand. Oh. hvad er det? Så, for, øh, så du får det bedste ud af det. Må jeg så guide dig hen? Øhm, øh, ja, to sekunder. Vi skal bruge en vandspand. Okay, så øh, har med David .dk. han hjælper mig lige med, hvordan man skal indrette sin celle bedst. Øh, så det, øh, det gør vi. Og, øh, og ja, så, øh, så vender jeg tilbage lige om lidt. Okay, alle sammen, øh, der er nu gået en dag. Det er, øh, det er dagen efter, og ja, øh, der, er, der er faktisk sket en del. Vi står her med noget brød, som ham her ulvekrigeren, han lige har, øh, Lige har givet os, så de er, det er det super nice det, Vi skal give en stor tak til ulvekrigeren For at have hjulpet os Så vi har lidt mere brød uh, I kan måske se, at jeg kun har 10.000 Ude i højre side Og oh yeah Lad mig bare sige det sådan At uh, gambling det er ikke vejen frem I hvert fald ikke for mit vedkommende uh, Jeg prøvede mig frem Jeg ville prøve at se om jeg kunne være heldig Men det gik sgu ikke så godt <laughs> så vi endte med at miste en masse penge desværre Men vi har stadigvæk øh, Vi har jo de her Nu har vi 17 brød før Der havde vi 16 Yes øh, Og Ulve Krian har skrevet os lidt øh, Han står stadig herude Yes øh, Og lige før så mistede jeg også øh, 20 brød Fordi at jeg, øh, jeg skulle lige til at løbe over Men med ting lige så stod der bare en gut uden foran min dør og, øh, og han stod og slog på min dør sådan rigtig rigtig meget Og lige pludselig så boggede han sig igennem den første Og så gik jeg sådan lidt i panik Og jeg crafted et, øh, et svær øh, Men lige, så start, eller lige da jeg stod og crafted det her svær her Så øh, så kom han igennem den her dør Og så nakkede han mig altså øh, Og jeg ved ikke hvordan han kom igennem Men jeg nakkede lidt med øh, Hvad det er, han hedder Det var noget med Christian tror jeg Kan det passe En eller anden of officer Øhm, og, øh, og han sagde at der var en bug på serveren med at man kunne gøre sådan, og hvis, hvis det blev opdaget på en video, så kunne man øh, sende det på forumet, og så ville personen blive bandet fra serveren Så, yes, det er bare lidt ærgerligt at jeg ikke rigtig noget at få optaget det desværre, men øhm, ja, sådan er det jo, det var også heldigvis kun 20 brød, øhm, men det er alligevel lidt ærgerligt. Vi har fået, øh, hvad kan man sige, jeg har fået plantet lidt af det her, som I kan se. Jeg har fået sat mine ting op, så nu vil ham her nok ikke slå os, fordi ham stod oppe på. Men jeg har fået sat ovne hele vejen op her siden, og så der. og øh, så er der som sagt, eller som I kan se her, der, der, er to døre, sådan så at man ikke kan kigge igennem. Og der er også det her crafting table her. Så ja, det, det er sådan jeg satte det op. Og løber han? Nej, han står bare og hopper udenfor min dør. Jeg vil gerne over og... Øh, og hvad hedder det? Og mine lidt og få det tre, fordi vi har absolut intet tre, og jeg vil gerne have en dobbeltkiste. Øh, så det skal vi have gjort. Jeg ved ikke, hvordan er det, man laver... Øh, hvordan laver man de der trap chests? Fordi det kan være fedt nok lige at have to ved siden af hinanden. Ellers så må vi bare have dem herover, fordi det gør vel ikke noget, at de er ovenpå. Vokser de langsommere? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der er nogen forskel. Men vi skal i hvert fald have nogle kister. Nogle flere kister. Så det skal vi have. Vi skal ud og have noget træ. Og skal vi se, om vi lige kan komme ud her for ham. Hej hej. Goddag. Kom han ud. <laughs> Party. Yes. Nå. Men øh, han slår i hvert fald ikke, så det er det der er rart. Men jeg ved, at der er nogen lige deroppe med Iron Gear. Uha. -huh. Jeg tror lige hurtigt, vi smutter til sporen allerførst, aller, aller først, og så, så får vi lidt mere kylling. Fordi det kunne være ret øh, dejligt Fordi vi har kun 9 Nu skal vi passe på ikke at blive slået Okay, der er en vagt lige derovre Ah, oh, oh oha Okay, oha <laughs> Så så Rolig oh, nu Okay, så Mere kylling Right there Dejligt Og Den her den har vi taget, ikke? Og den har vi taget lige før <laughs> Øhm. Uh, jeg tror lige, jeg skruer lidt ned. Sådan der. Det vil bare den samme. Ja, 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 ja. Oj, vi kan sælge noget af det her, kan vi ikke? Jo, jo. Sælg. Og cobblestone. Kan vi sælge det? Hva? Så meget har vi sgu da heller ikke. Er der... What? For mig? Det må være kyllingen. MSG, ulve What? <laughs> han gav os lige så meget kylling Hold da kæft Nå, men han skal i hvert fald have en stor tak for os at hjælpe øhm, Hvad er det, vi skal vi skulle sælge det her? Øh, øh, okay Sådan Ja, så er det solgt Øh, øh han tog der og gav dig det Måske. Awesome. Okay, så han har jo bare taget det, så ja, okay. færdig. Men øh, så er han der også til at stole på, tror jeg. Det ved jeg så ikke. Øh, vi skal over til... Til minen. Og oh, det vil bare lige ud, er det ikke? Nej, det er til højre. Nej, det er til venstre. Nej. Åh, oh, nej. Han slår på os. Okay, han er ikke til at stole på. Han er ikke til at stole på. Ah. Ja, <laughs> yeah, of course. Øh, uh, se, så laver vi lige, løb ud Okay <laughs> Ja, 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 vi vender, ja, selvfølgelig vi det uh... Ja, selvfølgelig, han står bare og venter på, at jeg løber ud Det, det giver da mening Så, hvis vi lige løber ud der, og se, så bliver han lige bange Og så løber vi herover, og så løber han efter os Og slår os, gør han ikke? Slår den også. Nej! Så bokker den. Nå, vi er nået er sikkert. Okay. Det er herovre, hvor der er tre, Så. Ja, ja, ja. Okay. Tak. Tak, tak. Ui, der er saplings. Nej. Nå, vi skal have hugget det tre her. Og så, øh, så skal vi have sat en kiste mere. Og så, så vender vi tilbage til cellen. Og så. Og så. Ja. Yeah, så er der bare. Planter over det hele. Woohoo! Okay, jeg vil gerne lige have det tilbage. Uh. Klokken er halv 12 om aftenen, og jeg er inde på serveren lige nu, fordi der ikke er særlig mange online. Og vi skal have solgt noget brød. Jeg er virkelig, virkelig træt, og jeg vil rigtig, rigtig gerne i seng. Så vi kan være friske til, til dagen i spillet i morgen. Øhm, um, ja. Yeah. Phew. Jeg, jeg må lige sove på alt, oven på alt det her gambling her, der har været i dag. Fordi der har fandme været meget at stå hej. Med det hele med at Uh jeg ved ikke hvad Der har været rigtig rigtig meget Og ja det har været rigtig hårdt Fordi at øh, vi, øh, vi har mistet en masse penge Så det er ikke så godt øhm, Nu har vi 38 brød og, øh, og ja vi må, hellere, vi må hellere Smutte over til det her sted her øhm, Der skulle helst ikke være nogen Fordi der er ikke særlig mange online Så lad os nu se om vi ikke kan komme sikkert derover. Øhm, Ja Jeg forstår ikke hvad det er der For en lyd det der Hvorfor den kommer Men den kommer åbenbart nogle gange Jeg ved ikke om I kunne høre den Men øh, der var en lyd Jeg ved ikke om det var særlig tydeligt Men Ja øh, yeah. Det er den her vej er det ikke Jo og så altså. øh. øh Der er en der slår her Au, au, au. Skal vi nok komme? Nej der kommer de Åh oh, vagter. vagter Vagter Øh det har ham her Davidov.dk Ham kender vi Hej, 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 Hej. skal vi. Vi må heller lige over og sælge det her brød her. Jeg skal, jeg skal nemlig hjem og i seng. Og, og ja, jeg skal... Jeg skal tidligt op i morgen, sådan så at jeg kan... Ja, jeg kan være oppe før alle andre. Så. Øh, sælg brød. Kaching. 19.000 i kassen. Nu har vi 30.000. Lækkert. Oh. Det jeg skal altså lige over og se hvor meget det er det koster det vil jeg rigtig gerne er han med ham her? oj fuck det her det ser dumt ud jeg ved ikke om han er der oj forkert vej hvad er det? Oh. Oj, oj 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 så for satan så skal der løbe som kap med ham her Altså se han kommer der oj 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 vi skal bare lige over til sporen her så skal vi nemlig se hvad det koster hvad det koster at ranke op det koster... Wow. Det koster 2 millioner. What? Det kan jeg sgu da ikke. Okay. okay. Det bliver en lille smule dyrt. Men uh, sådan er det. Nako. Seeds, sweet og bread. Kokain. Sugar og sugar Må man ikke have kokain? Hvor man ikke have kokain? Åh, oh, man må ikke have kokain. Men jeg fik jo lidt af, af David, Det øhm, Så ja, det er jo, det er jo spændende <gæde> Men øhm, Ja, jeg ved ikke om I så det Mens vi var nede i vores celle Kan vi komme derned? Ja, det kan vi vel godt lige uh, Jeg ved ikke om I så det mens vi var dernede Men jeg havde fået sat nogle, øh, nogle flere kister Eller jeg har fået sat en kiste mere Så det er ikke så mange Men det er kun en kiste mere Men det er stadig meget En kiste er, er rigtig mange kister Rigtig mange Åh, jeg snakker i vil lige i dække. Ej, jeg er der ham altså ikke. Det kan han godt glemme. Jeg kan godt være, han har hjulpet mig. Men det er der altså også mange andre, der har. Han har godt nok hjulpet mig, mig rigtig, rigtig meget. Men, men jeg er der ham altså ikke. Er der ikke nogen? Selvom de er flinke. Du er mig? Nej da. Jeg er bare træt. Ja. Hvor er du? Uh, på vej i seng. Ja, uh, yeah. jeg tror vi må smutte til køs. Så jeg vil gerne sige tak fordi at I har set med på den her video. Det har været super hyggeligt at lave den for jer. Hvis I kunne lide den, så må I gerne smide et like. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og så håber jeg, at vi ses inde på prison næste gang. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.